Nu kommer så del 2 af, hvad der er, man kan tale om til eksamen, hvad der er i kurset. Og vi fortsætter her med tavlen fra lektion 4. Undskyld. Så. Vi kan til at zoome. Næsten lidt for meget. Og her der kigger vi på, hvordan er det, man skulle gøre det, hvis man skulle parse noget. Vi prøvede sådan her at lege lidt med, hvordan kunne man gøre det. Hvad er det for nogle ting, man skal gøre. Hvis man skulle skrive sin egen parser, hvilket jeg ikke skal, for vi bruger en parsergenerator. Men hvis du ikke gjorde det alligevel, så er det noget med at fjerne mærkelige tegn derinde, og måske tjekke noget omkring strukturen. Hvordan gør vi så det? Jamen det er noget med, at det er de rigtige ord i den rigtige rækkefølge, og det er jo leksing og parsing, ikke også? Leksing er at finde ordene, og parsing er, om ordene kommer ind i den rigtige rækkefølge. Så det kalder vi leks, og så pars. Og hvordan parser man? Og det her, det er, hvordan man, Ja, hvis man skulle tage et ord gangen her, hvordan man nu simpelthen skulle gøre det. Og så skulle vi prøve at kigge på, hvis vi så skulle manuelt parse det her entity-sprog, så først skulle vi finde entity, og hvordan skulle man så gøre det, og er der en extends, og så skal man have while, der ikke er en luk-parentes, og så videre, så videre. Og det blev vi hurtigt enige om, at det var noget meget rodet, der gør det på den måde, hvis man skulle skrive det manuelt. Det vi jo gerne vil, det kunne jeg selvfølgelig have sagt før, men det vil vi gerne kunne skrive det her program her, i vores eksterne syntaks, og vi vil også gerne kunne skrive kommentarer og andet, og så få det til at blive til sådan en, model her, hvor vi har person og student som er entity, og de har attributter, og nu har jeg sådan talt ud med alle objekterne, hvordan vi gerne vil have til at være. Og vi minder lige os selv om igen, at vi er stadig i det samme kursus, hvor der er metamodel i midten. Vi kan have UML, ekstern, intern DSL, eller hvad vi er, eller noget andet. Og vi kan generere kode, og vi kan fortolke direkte, og vi kan også verificere og analysere ting på programmet. Og vi kan gøre rigtig meget analyse og verifikation, fordi det er et domænespecifikt sprog. Modsat almindeligt programmeringssprog, hvor man godt kan analysere, men det er sværere. Og den måde vi arbejder med det på, det er lekseren, der laver ord, parseren, der omsætter ordene til en model. Faktisk laver den først et syntakstræ, og så laver vi syntakstræet om til en model, fordi at for at lave modellen skal vi finde ud af, hvad navn betyder. Og så kan vi lave transformationer på modellen, og vi kan generere kode her. Det er sådan den klassiske parser. Går lidt ned her. Så har vi det her med BNF. Og vi kigger så, hvordan kan vi så lave en BNF til det her entity-system. Og vi bruger det vi kalder extended bakkostnavnform, hvor vi har lidt forskellige ting at lege med. Det minder om det, man har i xtekst. Og her der skrevet nogle lidt ekstra ting på, som er sådan nogle lidt xtekst-agtige annoteringer. Men det er altid det samme princip, vi har for den her BNF. Det er en kontekstfri grammatik, og når det er kontekstfri grammatik, så har man non-terminaler, det er dem, der står til venstre her, og det er de eneste, man må skrive til venstre, og de bliver så til på højre side til en kombination af terminaler og non-terminaler. Terminaler er det, vi faktisk finder i programmet. Så, og vi kan ligesom læse det fra starten af, så vi kan sige, sådan et system, vi kan beskrive, det er et antal entiteter, og en entitet, det skal starte med ordet entity. Der skal være en ID, og den har jeg så lavet sådan en xtekst-agtig annotering for at sige, at den her ID, den definerer en entity. Og der kan eventuelt være en extends med en ID, og det er altså brug af et entity-navn her igen, sådan en xtekst-annotering. Og en terminal her,
entity er også en terminal, extend er en terminal. Det er en terminal, turboklammen her. ID er en non-terminal her. Det kan også godt være defineret med et regulært udtryk i virkeligheden. Og vi har attribut og relation her, som er non-terminaler. Attributen siger vi, jamen der er terminalen attribut, og et kolon her, og så 2 ID'er. Og relationen er lidt mere kompliceret, men igen faktisk forholdsvis lige frem at skrive ned som en ved hjælp af en BNF her. Og det producerer umiddelbart normalt, så vil vi få sådan et AST her ud af det, hvor vi for eksempel har entity ID at den students extended person, men navnet står bare hernede. Det er 3, der er ikke noget, der hænger sammen. Men xtekst, som vi bruger, vil i stedet for at producere den her AST, så producerer faktisk modellen herop. Den her model direkte. Så den gør præcis det, vi gerne vil have. Lad os se, hvad vi har her. Jeg talte lidt generelt her om, hvordan vi har forskellige slags sprog. De regulære sprog, som er det, vi kan skrive med regulære udtryk, svarer til tilstandsmaskiner. Så har vi de kontekstfrie sprog, som svarer til det, vi kan med en BNF. Og der er en tilsvarende slags maskine, der hedder en push-down automata, som er ligesom en endelig tilstandsmaskine med en stak. Så har vi noget, man kalder kontekstsensitive, den plejer man ikke rigtig at bruge til så meget. Og så har vi de uindskrænkede sprog, som svarer til en Turing-maskine. Og som også er et godt billede på, hvad der overhovedet er muligt at beregne. Så er det forskellige forskningsemner hernede af, som ikke er vigtige på noget tidspunkt. Så har vi noget tavle her. Og her har vi kigget lidt på, hvad er det nu, hvad betyder semantik? Her har vi en grammatik, der siger noget om, hvad er syntaksen af det her sprog. Og så kan vi skrive semantikken op, og vi kan skrive den på forskellige måder. Det er det her med, hvorfor betyder det noget, hvordan det her stræg er skruet sammen? Jamen det er fordi, vi kan skrive en semantik op, som siger, jamen det at plusse 2 ting, det er at regne ud, hvad den ene er, og så plusse det med det, den anden er. Og tilsvarende for gange og minus og plus og dividere, og derfor betyder det noget, hvilken rækkefølge vi gør tingene i. Vi kan definere, hvad det betyder at have et spørgsmålstegn kolonoperator. Det betyder, at det er enten værdien af den anden eller den tredje ting her, eller hænger værdien af den første. Og vi kan lave noget, hvor vi introducerer med let nye lokale variable, ved at lave om i vores environment sigma, som vi smed med. Og en anden måde også at kigge på det på, det er, at man kan også skrive op, jamen hvis man vil beskrive, hvad er semantikken af vores entity-sprog. Det kan man gøre på forskellige måder. Man kan simpelthen skrive op, jamen på en meget simpel måde her, hvad er det for noget kode, vi får ud af det. Og der er en masse tal, man ikke tager med, men tager det væsentligste i. Og vi taler også om noget med at validere ting i vores program. For eksempel, at vi i entity kan tjekke, om der er en cykel, om den er entity-sprog, men man ikke har cykler, altså så man extender hinanden, fordi det kan problemer i Java-programmet, og vi kan også kigge på, om tilstandsmaskiner kunne risikere at non-terminere, eller kunne være sådan en, at de ikke kan terminere, fordi hvis der er en lille lokal cyklus her, hvor man sidder fast i, så ved man med sikkerhed, at man ikke kan komme ud af den. Det tror jeg er de vigtigste ting herfra. Og det er billeder af de forskellige slags automater her. Vi har de regulære sprog med intelligensmaskiner, kontekstfri grammatik med
med en pushdown automata, så en tilsynsmaskine med en stak. Vi har de kontekstsensitive grammatikker, hvor man fx kan se, om x er lovlig i forhold til, om den er erklæret eller ej, men som man ikke plejer at bruge. Og så har vi Turing-maskinerne, hvor du har nærmest en tilsynsmaskine koblet sammen med et uendeligt langt bånd. Og det er også ekvivalent med det, man kalder lambda-kalkylen, som er noget helt andet, men jeg lige vil minde om det. Godt, og hvad har vi her? Der er en sidste ting. Nej, det er den samme, undskyld. Undskyld. Det er det. Så.